Dagsnabo. Dagsnabo. Hvad har du så lavet i her weekenden? Jo, nu skal du høre. Du ved, jeg har lige fået en ny bil. Konen synes, at haven var lidt for grå, men det fik jeg bare lige hurtigt gartneren til at fikse. Du ved, han slog græsser og så videre. Vi skulle godt nok have fast i noget kunstgødning. Bierne har ikke været så venlige ved os i år. Nå. Vi skulle lige hurtigt have malet pavillonen også. Sjovt, du nævner det med bierne, min nabo. Fordi at jeg har bygget min egen bikube. Helt fra bunden, uden hjælp udenfra. Og det fantastiske ved det er, at min have er helt frodig nu. Den er altid frisk og frodig på grund af bierne. Udover det behøver jeg ikke at købe den kedelige, normale honning fra supermarkedet til en sindssyg overpris. Nej, jeg kan producere min egen økologiske honning helt gratis, og det kan jeg kunne rigtig godt lide. Red bierne. Du kan jo godt.